Jeg øver lige med Tutu. Vi er lige ude at gå og prøve at gå alene. Tutu er simpelthen den sødeste ugle i hele verden, ikke også, Tutu? Kigger han? Nej, han kigger et andet sted. Han har bare optaget noget andet. Hvis jeg skulle have en vildven i virkeligheden her, skulle det nok være en ugle. Jeg ved ikke. Den kan bare sidde på en skulder, og så er den bare sej, fordi den kan flyve, ikke? Og så har den de der klør, som bare kan sådan fange muset. Jeg synes bare, ugle er sej. Uhyggeligt at kigge på dem faktisk, fordi man var bange fordi, for. Når de gjorde sådan her, de stod bare sådan. Og så den der lille babyugle, det var sådan. Ja, babyugle, det var så sød. Den babyugle kunne ikke rigtig. Det var som om, den havde lært at danse eller ja, eller. Den stod sådan her. Skal vi lige lave en dans? Okay. Den stod bare sådan. Og så bevægede den kun sit hoved. Den var sådan.